Okay, dem der ikke vil have ondt i hovedet, de fjerner deres headset nu. Ja, ro på, hold mod. That's still recharging. Tillykke. Oh yeah! Det var det bra. Yes! Fuck, man. Så sej. Så fanden. Kongres, stor kongres. Fuck, var det noget, jeg disconnecter lige inden vi snakker ham. No. Så kan du ikke få loot, det er jeg selv ked af. Så har vi taget ham 24 mand. Nej, du er ikke A her. Du er ikke A her endnu, så vent lidt. Ja. Lad være med Jeg at røre ved skal ham. komme ind igen. Vi kan starte tage et billede. Og så kommer alt. Hvor mange er gode? En var det i. Hold kæft, det er flot. Og det var fordi, jeg var i hvert fald for længe at skifte takke, tror jeg. Ja. Ej, hvor Jamen, det var dig, han gik på. Det. Nå, det var nice, man. Yes, men Alfrina er tilbage, så lad os kigge på lidt loot. Vi skal ikke lige have et billede først, nu vi står her? Ej, okay. Come on. Det er da løgn, mand. Learn. 2. 30. Og så 2 ens. Vi kører ikke med DKP i dag, eftersom alle har 0, og det først starter fra på onsdag. Så i dag, der kører vi på rolls. Hvis I siger, du er klar til et billede for os. Jeg har tekst klar. Jamen, folk skal komme hen og stille sig. Men det kan være, at vi lige skal rulle først. Og få det overstået. Ja, lad os lige klare lootet, og så er det fint. Men så kan I bruge tiden på at komme hen og stå imens. Need us to cloak? Må man lige til sit DPS-gear? Altså, cloaken er til DPS'ere. Ja, tak. Spellcast for DPS'ere. Ikke til healers eller tanks eller noget. Nej. Bare så folk lige ops på det. Nå, jamen, så skal I bare springe mig over igen. Yes. Også den gang. Tillykke, Wonder. Grats Wonder. Tillykke. Tillykke. Need us til 4. Skal vi ikke bare dele dem ud til de to højeste, eftersom det er to af de samme, så en til cursor og en til hardlock? Jo, altså nu har jeg bedt dig om at tage med, ellers du er alt. Det er bare mere hvis, altså, I don't know. Han har Princippet har du kvalitet. til at få. New player left. Yes. Den holder vel stadig, så hardlop har prioritet. Men helt klart. Nu vil bare høre. Jamen, tillykke, Cursor. Hallo. Ja, nu. Grats 2. Så kommer du ikke over til os andre. Har jeg et billede? Se lige når du tager billeder først. Nej, så kan det række her foran og gruppen. Grummer det der. Jeg tager nogle stykker, så...